Jeg vil egentlig også gerne lige tage med på en anden case, som har været et sæsonbetonet produkt, som vi egentlig har hjulpet med at skalere igennem Google og Meta. Noget af det, vi kan se herinde, det er, at fra den 1. maj til den 26. august, der har vi kørt 455 bookinger igennem Meta. Dog er alle ikke tracket, men stadigvæk en stor del af det er tracket i hvert fald. Vi har haft nogle forskellige kostpriser. Det er en dansk virksomhed, det her, som sælger ture til folk. Og der har ordreværdien også været noget større end vores cost per purchase her. Vi har haft nogle forskellige kampagner. Vi har både kørt Meta og Google på den her case her på samme tid. Og jeg kan egentlig lige vise jer nogle af de resultater, vi har skabt for den her virksomhed. Det vi kan se her, nu prøver jeg lige lidt med mig her. Det vi kan se her, det er, at hvis vi kigger på vores annoncebudget, oversigt fra 1. maj til 26. august. På Meta der har vi alt brugt $7.574, hvilket svarer til 48.000 kroner hen over den her periode her. Og Google har vi alt brugt 13.332 kroner på, og det har så givet et samlet marketingsbudget på 62.000 kroner. Det vi så kan se her, det er, at på Meta har vi samlet lavet en omsætning på Facebook, som hedder 245.000, 46.000 næsten, og på Instagram 30.000 cirka. Så det giver i alt 280.000 kroner, vi har lavet på de her 48.000 kroner, hvilket er jo en rigtig, rigtig høj ROAS og Return on Ad Spend. Og Google, der har vi samlet lavet 216.000 kroner, og det har så givet os en samlet omsætning på de to kanaler i den her periode på 492.534 kroner, hvilket så har været en Return on Ad Spend på 7,93, næsten 8%. Nej, 8 i Return on Ad Spend, hvilket jo er super godt. Og her der kan man så se den samlede omsætning på alle kanalerne. Det her det har også været nogle af deres andre kanaler, som de så har brugt her. Men dengang han kom til os, havde han aldrig nogensinde haft en bedre måned end 200.000 kroner. Dengang der var high season, der peakede vi den på 500.000 kroner, hvilket jo er super flot. Han har lavet en lille spøg om, at han regnede med, at vi ramte 500.000. Så trykkede vi også på speederen, så ramte vi 500.000 med en rigtig flot kundelinje på den her case. Så vi havde en glad kunde, og vi har lavet et super fedt resultat her. Så det er jo egentlig altid